T-Master, er du her stadig? Ja, ja, vi har sat gang i countdown. Det bliver en meget, meget spændende match her i første runde. Det er en Masters, der skal op mod en Worm-spiller. Så jeg forventer, at Karasita, han selvfølgelig laver en Fourgate og vinder over Defix. Defix dog, han har været i træning i racerhuset. Ja, han sagde også lige, at han kom direkte fra atletiktræning, så det kan godt være, at hvis han ikke får strået ordentligt ud, så kan det være, at han får en forstrækning mod den her kamp, så kan jeg sige, at Karasita faktisk har en chance. Ellers så kramper han helt sammen. Uh-huh. Ja, jeg tror, det, altså, det kan være, at det er en smøf. Det ved man aldrig. Det ved man aldrig. Men en Bronze og en Master, der plejer at være rimelig stor forskel, desværre. Ja, der er så også det med Defix nu, siger han, at han lige kom fra træninger. Vi ser jo Vium, en anden spiller, Protoss. Ja. Han laver altid armbøjning, inden han starter. Ja, ja, man skal ligesom have blodomløb ud i fingrene. Han er jo klar, så det kan også være, at Defix han er på et helt nyt niveau i dag med hans awareness level. Han er bare helt op at køre, klar, adrenalin pumper for træning. Imens Battle.net har tænkt sig at slow-load i dag, åbenbart. Ja. Yep. Det ser ikke ud, som om der er nogen, der sådan får lov til faktisk at låne færdig. Defix spiller næsten færdig. Defix blev færdig som den første Karasita, der taber allerede 1-0 til hans modstander. Og her i round of 32 her, som vi starter på nu, det er jo den eneste runde i dag, hvor det er bedst af én. Er det ikke korrekt, Ollederen? Du er 100% korrekt, DST, og dem, der siger, du ikke følger med, de sidder simpelthen og lyver deres bukser af. Nu prøver jeg lige at... Nå, whatever. Vi har altså Daybreak som det første map, som alle andre gange her i runden af 32. Og det er selvfølgelig WCS-versionen, og nede i det venstre hjørne har vi som sagt en tidligere DS Steel Series Tour vinder, Defix. Og han er spiller rød, Terran spiller. Og så op i det højre hjørne har vi Karasita, en blå Protoss, en ukendt blå Protoss, jeg må jeg lige tilføje. Han er i bronze på den her account, men om det er en smurf, det ved man ikke. Indtil videre så har han ikke rallyet som en master, så det kan jo være, at det ikke er mere end det. Men nu må vi se. Interessant pylon placement afslører måske det hele, det ved jeg ikke. Det lyder lidt som et pigenavn, Karasita. Karasita. Ja, det kunne være et eller andet... Kan jo være en pige, der har fundet ud af, at der faktisk er en næsten ugenlig StarCraft 2 turnering i Danmark. Hvis det er det, så bliver man jo bange lige pludselig. Jamen, vi har jo stadig Cupcakes kæreste der, Mrs. Cupcake. Ja, ja. Hun kan banke dig jo. Ja, hun Diamond Cirque. Ja, hvis hun bare kan mute det, så kan hun nok alle Protoss-spillere. Mutar. Og så Karasitas Probe stiller sig og begynder at blive brudt lidt i NSV. Og har nu lukket sig selv inden. Lad os se, om Karasita kender minutrykket. Det ser ikke ud, som om han gør det, så den probe går faktisk ned. Too bad for Karasita. Skulle der være nogle bronzespillere derude, som ikke kender minutrykket, så er det sådan, at hvis du har en arbejder, og han skal igennem nogle enheder, så kan du trykke på minimal patch, og så løber de igennem alle enheder. Ikke bygninger, men alle enheder. Ja, altså det var lidt snyd at løbe igennem bygninger. Ja, det er men altså. Altså det er jo overpower, come on. De er ikke spøgelser. Og ikke engang spøgelserne i det her spil kan løbe igennem bygninger. Fucking Dark Templars. Det er det, du bare skal lave med Cirque, så vinder. Ghosts og sådan noget. Men jeg ved ikke, du følger jo ikke så meget med, men altså, jeg har hørt et interessant map, Blizzard, de har lavet sådan et map, der hedder Antiques Shipyard, jeg tror det er 1.53 eller sådan noget, hvor der er psionic units, som, Ghosts og High Templars og Dark Templars, de bliver ikke påvirket af Fungal Growth længere. What? Brum, ikke? Og så, okay. Så vil jeg sige, at nu kan du komme helt op tæt på, de her Infestors, uden at dø inden. Så det er bare sådan, godlike. Ja, det synes jeg ikke er helt i orden, faktisk. Og så er der Terrans Hunter Seeker Missile, det er ikke længere en upgrade, det er bare noget, de har fra starten. Det er bare noget, de har. Jamen, det kunne da være rart. Jamen altså, man ser den aldrig, jeg synes, det er så synd, at den ikke bliver brugt. Fordi det er en ret god... Jo, jeg har faktisk set den en gang, hvor den var super effektiv. Det var en TVT, hvor de begge to gik bio, og så var der en, der besluttede sig for på et tidspunkt, det gad han kraftedeme ikke mere, så begyndte han at lave Wavens med Hunter Seeker Missiles. Har du nogensinde set, hvad 5 Hunter Seeker Missiles gør ved en kæmpe bioball? Boom! Ja, nemlig, boom! Det er en mini-nuke af proportioner. Men Karasita er faktisk rimelig godt med i Harvester, sådan det er ikke sådan, han eller hun glemmer at lave arbejder i hvert fald. De er queued fint op og kun 2 af gangen. Ja, så... altså,
Hvis jeg skulle kigge på Brasil lige nu, så minder det meget om min PvT-stil lærer, dengang jeg var i Silver League. Som hedder One Base Immortal All In mod Terran. Og det er Terran, hvis de ikke defender det ordentligt, så... Eller i hvert fald ikke er klar på det. Men Defix, han er ikke nogen nybegynder. Han ved, at hvis han ikke skal have nogen expansions, så kommer der et eller andet One Base. Om det er masse gateways, om det er Robo, det er jo så det, han kan finde ud af ved et scan senere, hvis han er rigtig, rigtig bange. Ja, lige smække en scan afsted og se, hvad der egentlig venter. Lad os se, om der kommer en Immortal ud, eller der kommer en Observer ud. Er det Immortal, man skal lave først for at lave det her? Eller ja, du laver Immortals først, og så... specielt også, fordi det er Daybreak, så er du ikke nødt til at kigge op en ramp for at komme hen til bunkers fra dine modstandere. Så Immortals først, og så hvis han trækker tilbage til high ground, så kan du få en Observer til at blive ved med at ligge, hvad man belejrer på low ground, eller den lave grund. Og så kan du ellers derfra, hvad kalder man, expande. Men ja. Karasita bygger altså en observer først, og så går efter en one base, robotics base derfor. Så du mener ikke så meget om det, jeg laver i stedet for. Så nu bliver jeg utrolig utilfreds, fordi det der kan man ikke. Nej, men der er så mange ting, man det kan man. Hvis det virker, så virker det. Ja, og så forstår jeg bare ikke helt, hvorfor at der er en delayed pylon der, og så en immortal på vej i stedet for en colossus. Nej, men sådan er det. Ja, det er stille og roligt. Det her, det er en finpudsning af den strategi, som du fejlede med i Silver League. Ej, jeg vandt. Det er derfor, jeg kunne... Nooo! Det var rimelig godt scannet. Yep, Defx, han så den komme ud til at starte med. Ja. Hvis den er nærmest, den kommer nok sådan en chica her, har mine marines klar, kigger lige, og så boom! Sniped. Når jeg engang imellem leger med Terran, så er det, jeg godt kan lide at lave sådan en missile to it, hvor jeg regner med, at den der observer kommer. Fordi det er altså bare så lækkert at snipe den. Ja, og det er du specielt ikke, eller bestemt ikke alene om. Det må jeg hilse at sige, jeg hader dem. Når du bare trykker ned i Terrans base, så bare glemmer alt om den, og så flyver den direkte ind i den missile turret. Ja, jeg, altså, det er sådan, at man skal hænge ved fronten, mens jeg bygger min expansion og sådan noget. Ja, nej, men Immortal er færdig der. Ja, det bliver foregået med... Come on! Hvorfor skulle du have en robotics bag? Og så supply blocked igen. Ja, Defix kommer stille og roligt længere og længere foran her, fordi han, som alle kan se, allerede har taget sin natural expansion, og hvor Karasita her prøver med en one base. Nej, lidt af hvert. Sin expansion. Wow, sådan der. Og du kommer Defix og tænker, what? Så Karasita, hvis jeg skulle være helt ærlig, så hvis personen, han, hun, whoever, skal komme tilbage, så war prism drops. Måske til back of the base. Der er ikke rigtig noget til at spotte det, så hvis der kommer nogle gode drops her, så kan Defx blive tvunget til at holde sig hjemme. Hvilket kan jeg sige, der er desperat at bruge for lige nu, fordi at hun har kun én sentry med tre force fields. Fire force fields lige straks, men stadigvæk det er ikke særlig mange. Sorry, når man tænker på, at der er rimelig meget plads for en bioforce til at rykke rundt. Kan jeg sige, der skal bare lave et mothership Archon toilet. Ja, og nu kommer det. 4 sentries, som jeg siger, der ikke er nok force fields. Ja, oh my god. Kan du sige, der ser ud i fremtiden. Og nu ser Defx endnu en observer komme ud. Hvor mange observers er faldet i kampen så far? Der er faldet en. Okay, så er det en probe, den anden. Ja, okay. Men stadigvæk. Ja, det er ikke fordi, der er så mange derude. Nej, og nu kommer den første Colossus fandme. Wow. Karasita, hvor mange arbejder? Faktisk 29 arbejder. Ja, det kunne have været en fed one base, men nej. Ja, men det er fordi, at Defix fik jo sin expansion noget hurtigere, så der har været en rimelig vild SCV-produktion. Jeg tror faktisk, han skal... han producerer stadig SCV's, men der er ved at være lige lovlig mange. Er der en tredje command center også? Det er der ikke, ved. Nej. Nej, det er interessant dog ved Defix lige nu, det er, at han sender fire Vikings ud på midten af kortet, eller over mod Karasitas trebas. Jeg ved ikke lige, hvad de skal helt derovre. Jeg tror, han kommer til at tage dem sammen med den her SCV. Og så bare flytte ned mod en tredje base, men der er ikke nogen tredje base, og smart som Defix nu er, han scoutet ned. Factoring kommer ind og får et ordentligt scout her også, men den falder altså i projektet. Jeg tror, jeg tror ikke Defix han så, hvilken league sin modstander lagde i, før han gik ind i det her spil. Hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi jeg tror, han er nemlig ligesom dig, han sidder lidt i tvivl om, hvad fanden har min modstander egentlig gang i. For det der ligner ingen strategi, han nogensinde kunne komme til at møde i Masters. Ja, og så altså lige, altså vi ser også, han tager bare, okay, whatever, jeg kan holde det der anytime, så jeg tager en command center. Men en anden sjov ting, vi også lige kan snakke om, det er, at Parafix, vores normale
kommentator, eller tidligere normal kommentator. Ja, jeg er jo bare stand-in. Ja, du er sådan lidt on and off, ikke? Ja. Han skal møde Black Kitty. Wow! Ej, men det bliver easy walkover for Paradox. Ja, så det bliver også interessant at se, hvordan han kommer ud af det. Om han kommer ud bandende og svoglende, eller om han rent faktisk kommer skrigende løbende ud af sit værelse og kysser mor og far på kinden og siger, ja, hvad er det fandme? Jeg ved faktisk ikke, om han har tænkt sig at overtage senere for mig, eller jeg skal kaste hele aften. Det må vi lige finde ud af, om han har lyst til det. Ja, altså, det ved jeg ikke. Han er en mærkelig knægt, den knægt. Ja, nogle gange kan han godt være lidt bitter, efter han har tabt. Ja, ja, okay, det spørger jeg. Men Karstita bygger 80, så synes ikke så plejer på Pylons. Ghost Academy. Lad os se, om vi får nogle nukes. Defix. Du er en sjov. Nukes. Okay, nukes. Der kommer ikke nogen nukes endnu. Jeg kan godt lide den der sådan random sensor tower inde i hans egen base. Bare fordi han I kan. Like it. Og der, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl, så kan man faktisk ikke se cloaked enheder med sensor tower. Sandt. Og, men man kan se drops. Ja, man kan se drops. Det er korrekt. Hvilket er nice. Men ja, jeg må sige, at Karasita går efter sjov build, stadigvæk. Men altså, det ender med at komme frem til et eller andet, man kunne bruge i et normalt PVT. Det kommer bare 3-5 minutter for sent. Ja, men hvis man har sådan en protostød af Death Ball her, så kan man da godt lave lidt skade. Se, hvor længe den overlever. Der er godt nok ved at være en rimelig stor Taran i dødskugle også efterhånden. Ja, der er pænt mange Marauders i den, faktisk. Pænt mange Marauders, faktisk 14. Og 6 ja, og det er jo som i respons til Karsti, det rent faktisk indtil videre kun har bygget Stalkers, og egentlig ikke særlig mange sellers, har først lige fået warpet nogle sellers endnu. Så let's, hvis hun eller han, hvis der ikke fundet ud af, hvem det er, laver en transition over i, hvad hedder, Judge Lots fra det her, og så får en tredje base, så kunne det faktisk også lige se dejligt ud for det. Men Blink er blevet færdig for han til at drop play, ikke at der skulle komme noget specifikt drop play ud for Defix, han spiller bare dejlig makro heavy her, får nogle ekstra expansions, for ekstra produktionsbygninger lige nu, mens Karasita godt kunne bruge noget produktion, er fuldstændig stoppet, APM er på 165 faktisk, men der sker ikke så meget, masser af penge. Han har cirka lige så meget APM, som jeg plejer her. Ja, men det er bare, der var det eneste, der skete lige i, hvad hedder det, production tab, det var den Thermal Lands. Ja. Og så ellers så byggede pengene så op til 2.000. Så var nok det. Til en pensionsopsparing der. Ja, noget jeg elsker i StarCraft, så er det at nakke en eller anden, der har en APM på 200, og min der ligger på omkring 50. Jeg er bare doven spiller, jeg gør kun, hvad der er nødvendigt. Jeg sidder ikke og spammer. Ja, nemlig. Men jeg er stadigvæk flere stalkers kommer ind, og som Karasita ender med at gå op til, hvor mange gateways er det der. Det er mange. Ja, men han havde mange penge jo. Ja, altså op på 8... 11 gateways nu, og så bliver vi med at bygge Colossus, men hvor mange vikings har Defix? Defix har 7, så han kan snipe den ene Colossus, og den anden, der kommer ud, eller faktisk Mortal. Så han går faktisk efter... rimelig... Okay, smart transition, men jeg vil hellere se noget Templar-tech, men gå efter en 3... base... Og den der SCV, der bare leger kisspus med de der sellers. Hvor er det smukt. 5 sellers kan ikke fange én SCV. Og en gang blink blev engang brugt. Defix gør klar til at rykke ud om 15 supply, nu skal jeg lige regne. Ja, han kunne godt snart sådan angribe. Ja, så han har 2-2, og hans plus 2 air Terran ship weapons upgrade også ved at være færdig. Han er ved at få ekstra... Okay, han venter nok lige på produktion. Jeg ved ikke, om han kunne finde på at vente til plus 3, plus 3. Det kunne han faktisk godt, og så... Eller også kunne han tage nogle CV's og få en ordentlig perfect army. Men vi må se. Faktisk en Terran her, som jeg endnu ikke har fundet et godt svar på Protoss fra. Terran her, der burde være sådan set rimelig uslåelig. Det er 30 Ghosts, 20 Vikings og omkring 20 Medivacs. Det kan du ikke slå. Hvad vil du gøre ved det, som Protoss? Medivaksene? Det kan du ikke, jo. Drop ham i hans main base. Okay, men vi ser altså 9 SCV's nu her. Defix, han kan godt lide at sacrifice den. Og nu kommer der så, de bliver picket op. Karasita tænker bare, what are you doing? Han free up supply med Kevin. Han vil have endnu mere perfekt army, end den har i forvejen.
Det bygger her, det to er... command centers også for at kunne få nogle makro orbitals med mules. Det er jo nok det tidligste Taven late game, vi har set i nogle af de her turneringer. De han bare har fået lov til at makro for hårdt op, og så er det jo, at Taven bare skal smide så mange command centers, som man overhovedet har råd til. Og så bare lever mules. Det eneste, du skal bruge CV's til, det er jo de, og mine gas. Ja, egentlig. Og så bare holde sig til mules og mules ja. Own. For at have den største her som overhovedet muligt, så de næste CV's ikke tager den super hard. Nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Men jeg kunne godt tænke mig, at han måske angreb Defix. I stedet for bare... På, han venter på plus 3, plus 3. Ah, han men det er så lidt kommet. Jeg tror ikke, han laver det endelige skridt, før hans plus 3 er færdig. Der er 10 sekunder til, før han plus 3 range attack her. Infantry weapons. Damn, der er mange ghosts også. Altså, der er ikke engang brug for så mange ghosts. Der er ingen height templars. Altså, det eneste er det Colossus, og så en del sentries alligevel. Og så ellers er det Mortal og Stalkers. Så perfekt blink micro fra Krasi, der kan gøre en stor forskel. Men det er faktisk, at han ikke bliver fanget på rammen. Kommer nogle gode forsvils, der kommer nogle gode MP's der på fronten. En Colossus er allerede blevet sniped, og MP's kommer over det hele. Marauders, de snuser fuldstændig alle de her Stalkers. Det eneste er tilbage, det er Immortals med skjold. Men de bliver også sniped tro hurtigt af det her. Army for Defix. Kartita prøver at blinke frem, men ja, det er som vi forventede. Defix, oh, EMP's all over the place. Mana mules all over the place. Kartita done for, cannot do anything else, and GG comes out. Hvorfor danser han ikke? Jeg er skuffet, Defix. Han burde have danset i midt i kampen. Nå, GG! Altså, det var et langt og interessant game, faktisk. Altså, han var meget godt med i starten. Det kan man også se på Army, hvad der er lige Resource Collection var noget faktisk også meget godt med. Men der var ikke meget kamp før lige til sidst.